Vores verden gennemgår store forandringer. Vi kan se det omkring os, og vi mærker det hver eneste dag. Tempoet bliver højere. Nye teknologier fjerner afstande og ændrer vores liv med en utrolig hastighed. Vi står over for evige krav om at gøre alting hurtigere og bedre. Og nej, det er ikke nutiden og dagens globalisering, jeg taler om. Men en anden tid, der ligner vores meget. Tiden af 1860'erne, da København fik gas, og folk flyttede ind i brokvartererne i baggårdene. Da de store industrier og virksomheder så dagens lys, og jernbanen og telegrafen gjorde verden mindre. Netop på den tid fik Niels Smith Dahl en idé og sendte et brev til sin bror William. Han foreslog, at de sammen skulle starte en forretning, nemlig denne her, Brødrene Dahl. Engrosforretning i kompagni med mig i sager henrørende under gas- og vandfaget. Og hans tænksomme bror William kan se ideen. Vel findes her andre, som handler med enkelte dele af de til forretningen henhørende genstande, men det kan vel antages, at når en forbruger kan forsyne sig med alt, hvad han behøver hos en enkelt, gør han hellere det, end går til 10 forskellige. Allerede fra første færd havde Brødrene Dahl fat i den rigtige idé. En enkel og sund forretningsidé, der gik ud på at levere den rette vare til rette tid og til den helt rigtige pris. Nu om dage kalder vi det at tilbyde værdiskabende løsninger, men i bund og grund er målet det samme: at gøre livet lettere for kunderne, at tilføre deres forretning værdi og gøre det nemmere for dem at træffe hurtige beslutninger. Perioden, hvor Brødrene Dahl grundlægger virksomheden, sammenlignes af historikere med vores egen tid. Der er mange lighedspunkter. Troen på fremtiden og virkelyst prægede årene omkring århundredeskiftet. Man kalder også tiden for verdens første globaliseringsperiode. I 1869 fik den danske forretningsmand C.F. Tietgen med selskabet Det Store Nordiske Telegrafselskab eneret på at drive telegrafnettet i det mægtige Rusland. Og netop telegrafen, datidens svar på internettet, blev en af de vigtigste opfindelser inden for kommunikationsteknologi nogensinde. Brødrene Niels og William Dahl var selv eksponenter for den rivende virkelyst og virksomhedernes mod på den moderne udvikling. I løbet af ganske få år fordoblede Brødrene Dahl omsætningen. I 1906, samme år som det lykkedes danskeren Ellehammer at svæve 42 meter i en maskine, som han kaldte et luftskib, overtager sønnerne Wilhelm og Christian Smith Dahl ledelsen af Brødrene Dahl. I 1911 oprettes den første filial. Det sker i Aarhus. 1916 åbner et datterselskab i Stockholm. I 1918, hvor 1. verdenskrig slutter, åbnes en filial i Odense. Og allerede i 1919 åbnes datterselskab i Göteborg og i 1923 et i Helsinki. Sådan beviser man, at man har den rette vare. Det første katalog udkom i 1874. Og Brødrene Dahl udgav kataloger igennem næsten 100 år. Her kunne kunderne ved selvsyn opleve, at de hos Brødrene Dahl kunne få alt, hvad de havde brug for. Det var en for den tid effektiv og visionær markedsføring, som var en af hjørnestenene til virksomhedens succes. Ved nytårstid 1935, samme år som Lillebæltsbroen var færdig, trækker Christian Smith Dahl sig tilbage fra den daglige ledelse, og året efter træder hans yngste søn, Mogens C. Dahl, ind i Brødrene Dahl. M.C. Dahl var en meget visionær leder med fokus på medarbejderne. Han satte mange aktiviteter i gang, blandt andet en kunstforening, pensionsforsikring, interessekontor, ligesom han støttede idræts- og personaleforeninger. M.C. Dahl sørgede under krigen for, at medarbejderne fik deres motion via stavgymnastik. Derfor har Brødrene Dahl så mange jubilæer. Brødrene Dahls medarbejdere har altid været stabile folk, som ikke er til at slide op. Brødrene Dahls historie er historien om fremgang, det bedste grundlag for personlig udvikling. M.C. Dahls tanker om medarbejdernes udvikling gælder stadig, og de er stadig en naturlig del af hverdagen. Derfor er Brødrene Dahl markedsledere. En førende virksomhed
tiltrækker gode og kompetente mennesker og styrer udviklingen. Brødrene Dahls vision er at være den førende værdiskaber i markedet og forsyne kunderne med varer og informationer i form af en løsning, når Brødrene Dahl leverer varen. Der regnes også med dig i fremtiden. Se mulighederne. Brug dem.